Hvad så? Jeg har ikke fået tisse derhjemmefra. Hvad? Jeg har ikke fået tisse derhjemmefra. Hvad har du ikke fået hjemmefra, siger du? Fået tisse af. Har du ikke fået tisse i dag? Nej. Jeg skal lige se, om de har åbnet for. Hold op med det. Det kan jo så godt pisse, Asger. Nej, kun de første 10 minutter. Ja, ja. Ja, jeg vil sgu ikke understøtte. Nej, fra kl. 12 til 21. Hov. Men der er... Nå, okay, de har fået en ny telefonnummer. Der er ringet derinde, der tog ringet. Der er ikke nogen, der tog telefonen. Vi skal vel bare gå ind, tror jeg. Jamen, det er jo ikke særlig stort. Det er ikke. Der er lidt at gøre den større. Hold op, den er da pæn. Og det er bare den store, du skal have, ikke? Jo, den lille der er sgu ikke med. Nej, den kan sgu ikke være så dyr. Jeg kunne godt finde på at tage et te med på en eller anden fed måde ved siden af. Nå, på den måde. Jamen, jeg fatter ikke en skid, hvad du snakker om, Pepsi. Nej, hvad fanden har du røget? Ikke en skid. Så synes jeg, du skal tage den der. Nej, men det kan godt være, at han kan gøre det på en eller anden fed måde. Jeg ved Ja, ikke. men så skal ind. Kom nu, Tina. Jeg har ikke tænkt på at tisse i bukserne. Jamen, så tisse i bukserne. Så har vi andre noget at grine af. Der har du sikkert nok i forvejen. Og den er sgu ikke særlig stor, mand. Og alligevel. Den skal sgu ikke være meget større. Den skal op over buksekanten der. Ja, selvfølgelig skal den det. Ja, hvor fanden skal den? Ja, skal der have noget at kigge på. Ja. Tror I, de tager imod dankort derinde, eller? Nej, det vil vi gerne spørge, og så kommer vi bare tilbage. Jeg hader at spørge om sådan noget. Jamen, jeg spørger. Du går ind. Optage. Nå, det er for sent. Nå, skal vi gå ind eller hvad?